så kan der ske tre ting. Den ene ting, det er, at du bliver ramt. Det er noget lort. Den anden ting er, at du ikke bliver ramt. Det er også noget lort. Og så står den dernede. Og pludselig så spiller vi med 15 brækker imod 14. Og det er ligesom at være i slagsmål, hvor man er omkring til alt. Det er du ikke rigtigt. Hello? It's in Danish, I'm sorry. But you're welcome to look. Så hvis I kan undgå at sætte nogle brækker nede på indpunktet, så gør man en tjeneste at lade være. Ja, eller gør jeg selv en tjeneste. Det er ikke et sted, den skal havne, medmindre det virkelig, virkelig, virkelig er nødvendigt, at den skal derned. Så prøv at undgå det. Der er ikke nogen, der er i tvivl om, hvad det bedste træk er her. Nej, det tager jeg som en stiltigende ja. I går ind og tager femmerpunktet. Det tager sgu femmerpunktet, ja. Spørgsmål? Du siger femmerpunktet er uhyggeligt. Jeg kan godt se din argumentation på det. Hvad nu hvis du siger, at du har flere muligheder at sige 7, 8, 9? Altså kæmpe for dem. Så er 7'eren selvfølgelig vigtigst. Ja, ikke? Ja. Men det? Som regel. 8, 9, hvis du kan få dem alle 3. 8, 9 er også godt. Der er hele tiden så mange opskrifter, så mange følelser, man har, hvad er bedst. Og følelser og reflekser og den slags emotionelle handlinger er gode og de dårlige. De er både din bedste ven og din bedste fjende. De kan lokke dig ud i noget snavs, men de kan også godt give dig en god skab, fordi du spiller godt. Og det eneste, vi kan gøre, det er at optimere vores chancer ud fra det rulle, vi får. Rullene kan vi ikke gøre noget ved. Hvis vi kan det, så er der et ordens amatørudvalg, som tager sig den slags. Hvad gør man på politiet? Det var bare i forhold til, hvad du nævnte lige her, umiddelbart før vi startede, hvis du har kigget med det her, hvor du sagde, at det der med at efterlade underpunktet med to brækker, er som udgangspunkt rigtig dumt. Ja. Det vil du jo komme til der. Nej. Jeg sagde til dig, hvis man spiller to brækker i åbningsrullen fra 8-punktet, så er man helt sikker på altid at lave en kæmpe fejl. Okay. Uanset om et åbningsrull, altså et eller to, der er inden spillet, så skal man, altså det punkt er så vigtigt i så lang tid, så man beholder det, så det er faktisk kun builderen eller byggeren derop, der er interessant at spille. Den her er ikke interessant. Hvis den her stod et andet sted derovre, og man rullede 6 ind, så vil man stadig lave det punkt, fordi man kan lave den på ham. Men så efterlader man pludselig en blok her. Man bliver stadig bedre end ikke at slå. Okay. Det var bare sådan en for sjov observation. To brækker fra 8-punktet. Du var aldrig. Men det er ikke en regel, man skal huske, fordi man gør det automatisk. Der har vi så endnu et tema. 6-3. Det er igen valgmulighed. Skal man lave den der, eller skal man lave den der? Den vil I få ret til, den valgmulighed her. Det sker faktisk jævnligt. Og igen, hvis I tænker, at det punkt er bare lidt bedre end det her, så har I samlet noget op i dag. Refleksen som ny her, det er at lave bare punktet, som hedder sygepunktet. Det er en refleks. Det der, det er bare bedre. Med mindre. Den vil med. Der. Hvad med sådan en der? Hvor spiller man den? Nu er vi over ved at være over i noget, der er en lille smule mere avanceret end rent begynder. Jeg ved godt, det er nemmere visker, og det er nemmere lister. Det mere synlige bliver man. Tag ham der, og også tag den der. Der er to valgmuligheder. Man kan slå den der og lave punktet, eller man kan slå den der. Hvad har man lyst til? Det er ikke et nemt spørgsmål. Hvor du gerne svarer forkert. Jeg tror, jeg vil tage en bagerste, der er 24. Ja, fordi så bliver du lettere fleksibel. Der er stadig åben, ikke, så til at komme ind, hvis man skulle miste den. Ja. Kommer jeg på stillingen? Den er der. Ja, her. Alt hvad jeg har taget, det er 0-0-5, fordi det er det, jeg skulle lege med i dag. Så det er ikke 0-0-5 hele dagen. Det ændrer sig. Men, ja, det er 5-punktet. De kan godt komme af på stillingen, ja. Det kan det sagtens. Ja, det gør det som regel. Ja. Men jeg vil næsten råd påstå, at det er de færreste stillinger, der retfærdiggør, at man hiver den her brik derude. Fordi hvis du kan tage stillingen lige den her, hvis jeg kan ud af det. Nu er jeg vendt dem om, jo. Hvad er det? 6, 3. Og sådan her. Og næste, det er noget af det. Det er ikke helt skævt. Sort skal rykke 6, 3. Hvis du tager den her,
Så har du sat hvid tilbage i lydspillet. Han har mistet nogle pips eller nogle øjne på terningen, om man vil. Han går herop. Der er det jo fedt, at han slår dobbelt 6. Fordi så kører toget jo kun den ene vej. Okay? Men de gange han ikke så dobbelt 6, og det er rimelig tit, det er 35 gange. Hvad er Tommy? Ud af 36. De gange, hvor han slår en femmer, så kan han lave det punkt. Det er pisse irriterende. Det punkt holder i rigtig lang tid. Eller han kan komme ind på 5-3 for eksempel, og så kan han slå den her ud. Eller han kan komme ind på en 6'er og slå den her ud. Eller han kan komme ind på et eller andet med en 3'er og slå den her. Det vil sige, næsten lige meget hvad fanden vi ruller næste gang, så vil det være et godt rull. Faktisk alle rull er gode rull her. Hun er den ene, som vi alle sammen tænker på. Så derfor vil jeg nok sige, at i det her tilfælde, vil jeg sige, at det er en rimelig stor fejl, hvis ikke man laver den her. Det her er en super sund stilling. Det er fempunktet, det er det, vi kan lide. Hvid, han står heroppe på midten, han skal ind, og så skal han samtidig ind og forsvare, og han har ikke noget på den anden side. Så hvis I ser på den, på den måde, i stedet for at tælle, for det gør man ikke til at starte med i et spil, når man laver spillet henne. I stedet for at tælle, så kan man kigge på den og sige, hvad er godt for hvid her? Det er samme som, hvad er skidt for sort? Det er godt for hvid at slå 5'er, det er godt for hvid at slå 6'er, det er godt for hvid at slå 3'er, fordi så kommer man ind og rammer den der. Og det er godt for hvid at slå for eksempel 1-4. De fleste 4 spiller også godt. Så det er faktisk næsten noget fanden hvid rundt. Så er det godt. Så er det godt, at man skulle holde hesten lidt og tænke, jeg lader den stå, jeg tager den næste gang. Jeg ruller selvfølgelig 9-9, efter han har slået 5-6. Det er helt naturligt. I hvert fald skal man lave punkterne i den rigtige rækkefølge, og på den måde kan man optimere sine vinderchancer. Og det er en, jeg har set. Den har jeg faktisk set nogle gange, den der. Den fejl kan alle komme til at lave. Så kommer der et utroligt ubehageligt punkt. Er der nogen her, der aldrig nogensinde har rørt en dobbeltterning før? Har I alle sammen erfaring med det her? Hvad bruger man den til? Man får dobbelt sine penge, hvis man vinder. Man tjener dobbelt så meget. Hvorfor gør man det ikke fra start? Vi er jo kommet fra at tjene, så hvorfor gør man det ikke fra start med at bruge den her? Nu skal jeg jo tjene dobbelt så meget. Der er sandsynligheden for, om man taber. Man kan også tæve dobbelt så meget. Så det er igen det, som jeg kalder for risk management, at man skal ud og håndtere sin risiko i det pågældende spil. Og den her lille fætter her, det er måske det allersværeste i hele spillet. Så det kunne jeg holde et kursus om i 12 timer, uden at forstå halvdelen af det, jeg sagde, fordi der er så meget, der er kompliceret med dobbeltterningen. Men når I nu skal ind og spille i dag, så slipper I ikke udenom den. Enten så bruger I den, eller også så vil I helt sikkert se den blive brugt imod jer. Så man kommer til at tage stilling til den alligevel. Skal vi tage den, der står heroppe i hjørnet, i sort. Stillingen er 0-0 til 5. Er I favoritter, eller er I ikke favoritter? Er der en institution? Sorte på rullet. Ja, hvis videre på rullet, så kan du godt smide den her. Det betyder ikke noget. Sorte på rullet her. Hvad gør man så? 0-0 til 5. Bruger man den her, eller skal man tænke, jeg ruller sgu nok med jætter? Eller den ikke? Hvis jeg sparer point, eller hvordan gør man det? Jeg vil ikke bruge den. Du vil ikke bruge den? Ikke, den er for farlig. Jeg tror, jeg vil bruge den. Du vil bruge den? Ja. Ja. Hvis? Det er også sandsynlighed for, at man... Altså, sandsynlighed for, at man ruller en etter, er jo ikke særlig stor i forhold til alle de andre muligheder, der er. Nej, du er inde på noget rigtigt. Hvor mange... Ja, det ved jeg ikke. Ikke etter og etter. Så vi over begynder seminariet, vil jeg sige. Men vi kan godt lige tage den der, fordi den er så selv. Der er en sjette del mindre. Der er 36 kombinationer på en terning. Ja, 36 kombinationer. 11 af dem indeholder en etter. En af de 11 indeholder 2 etter. Den er fint. Det virker her. Så det vil sige, at der er 10 gange, hvor du tæver. Der er 26 gange, hvor du vinder. 10 dårlige, 26 gode. Spillet er slut bagefter. Den kan jeg spille hele natten, den der. Hvis vi bare har et vedmål lige over, og jeg får lov til at vælge side her, så vælger jeg sort, fordi inden natten er overstået, så er jeg en rig mand. Man bruger den her.
kæmpe, kæmpe fejl, ikke bruge den her. Det bliver mere kompliceret, hvis jeg skubber de to sorte baglæns, så det vil jeg ikke gøre her. Det handler om, det er, at hvis man står i en stilling, og man tænker, det ser sgu lækkert ud, det ser kraftigt godt ud. Man behøver ikke sætte tal på værdier og procenter og alt muligt andet. Man skal bare tænke, det ser fandme lækkert ud. Og hvis man står 0-0 til 5, så bruger man den lille fætter i midten. Og tit, så sidder der en på den anden side, som har den modsatte oplevelse af stillingen, end du har. Det ser sgu ulækkert ud, det her. Fordi summen af jeres følelser er som regel lige 0. Så på den anden side kan det godt være, at du får et point, selvom du måske skulle personen have taget den. Men det kan være, at du får et billigt point. Det kan være, at I spiller videre om 2 point, og så kan du tjene dobbelt så meget. Ulempen er selvfølgelig, hvis du slår et af dem derop, så mister du dobbelt så meget. Så det er igen noget med risk management. Jeg elsker det udtryk. Men det har jeg nok fanget med. Det er den simple stilling. Så er der en lidt mere kompliceret stilling som denne her, hvor jeg er fuldstændig sikker på, at stort set alle deltagere begynder at regne, som sort vil lige tage det rullet mere. Vi står ikke godt nok. Men rent faktisk er sort kæmpe favorit i den stilling her. Cirka 3-1 favorit. Og hvis det er helt rigtigt, hvis vi spørger computeren, så siger den faktisk, at hvid skulle droppe den stilling her. Men det er der ikke nogen, der gør. Det gør jeg sgu ikke selv. Jeg skal se, hvad der sker. Jeg slår sikkert lidt højere end den anden. Men der er en grund til, at du havnede her, fordi du har slået dårligere. Så det skal man også lige huske. Så hvis man er en stille, hvor man siger og tænker, hvor mange pips er der? Det ved jeg sgu ikke. Jeg tæller da ikke pips. Det er noget fis. Men du kan godt se, at du står bedre end modstanderen. Det kan alle jo se. Jeg er på rull. Jeg har en bred mindre, og den står lidt tilbage. Så bruger man den lille der i midten til 2. Og så på den måde tjener man 3 gange ud af 4 et ekstra point. Og det kan også godt være, at modstanderen dropper den. Det er jo ikke jeres beslutning. Det kan I være lige bedre med, hvad den anden part gør. Det man skal huske med den her, det er, at det er et våben. Og det er jo ikke som en dobbelt sekser, som også er et våben. Det kan man jo ikke bruge, når man har lyst. Den der kan du bruge, når du har lyst. Det vil sige, hvis den ligger i midten, eller den ligger i din side. Hvis først hvid tager mod terningen, så ligger totallet opad. Det betyder, at kun hvid har adgang til terningen. Og det var det. Det er ret vigtigt. Hvis man giver den væk fra sig, og den bliver taget, så kan du ikke tage den ind senere igen og doble. Så ligger den herovre. Indtil pludselig, lad os sige for eksempel, at hvids to brikker stod et punkt tilbage. Sort dobler, hvid tager. Sort slår en etter. Nu falder det ud på hinanden. Det giver slet ikke mening mere. Hvor kom den etter fra? Så står hvid pludselig med den skarpe ende imod sort. Har en terning på 2. Kun 10 dårlige numre. 26 er det gode. Så sætter man den lige ind med et 4-tal opad. Bum. Og lige pludselig så giver det hele mening, at det er jo naturligt, at jeg slog en etter, for jeg spiller jo klart bedre end ham, og nu skal jeg tjene 4 point. Og så får man selvfølgelig et chok, når man selv slår en etter kort efter. Det er jo også et drop. Men det er jo en lidt teori og udvisning på et senere niveau. Der er ikke noget forkert i at tage sådan en der. Altså 10 dårlige numre, det kan man som regel godt tage en dobbelttagning på. Normalt. Så man skal bruge den som våben. Hvem er den stilling hernede for sig? Den er meget lækker, er den ikke det? Ja, der er sat tal på. Det vil sige, hvis man tæller, hvor mange at spidser de her har hjem. Den her for eksempel, den har den brik her, den har 5 hjem. Og den er altså 15 af, kan se det? 3 femmer, så skal man rulle 15 øjne på terningen. Det her, det er 6'er, det er 7'er, det er 8'er, hvis man lægger det hele sammen, og det skal I ikke gøre på jeres niveau endnu, så giver det 105, og den anden part har 130. Men er godt forret. Dobbelt 6. Jeg er stadig forret. Så bruger man sådan en her. Hvis det ser godt ud, have følelsen hele tiden, ser det godt ud. Altså hvis det ser godt ud, så er det så vel, fordi det er godt. Lad os nu sige, at hvis vi tager det sidste skærmbillede, og han stadig har 2 stående derinde på træerpladsen, men resten er ligesom inde, så du er stadigvæk... Ja, du snakker om på pipsen, ikke? Alle dem herovre, ja, de hernede. I hjemland. Ja. Måske vi så skulle skubbe den her lidt frem også. Så dobbelt 6 virker. Kun dobbelt 6. Det er klart, hvis du løber på den enkelte 6'er, så bliver den overfaldet bagefter. Jamen, så vil du men vil faktisk, stadig bruge dobbeltterningen, fordi du har så meget... Ja, det vil du.
stadig bruge dobbelttærningen, fordi du har sådan en sund struktur. Backgammon handler meget om fleksibilitet, struktur. Det handler om, at man stikker hånden ned i maven, eller hovedet, eller hånden, eller øjnene, og så tænker man, ser det godt ud? Det ser sgu godt ud. Mange beslutninger, også på topniveau, bliver taget med sådan et, det ser godt ud, jeg tager den her, jeg beslutter det her. Uden man egentlig ved, om det er plan A eller plan B, der virker. Ser det godt ud, så er det som regel godt. Det her ser fandme godt ud. Selvom du ikke bruger tanden overhovedet. Der skal ske noget mærkeligt, for at tæve den her. Ikke? Der gerne sker der tit noget mærkeligt. Så når det sker, så skal man ikke bagefter føle sig uheldig. Prøv på brættet, prøv at se, hvad der sker. Find alle ens venner. Prøv at se, hvor uheldig jeg har været. Så hvis du har brættet det her, så skal vi blive tåligt. Det kommer vi på lidt senere. Men ikke meget senere, fordi vi har sådan cirka 10 minutter tilbage. Ja, der er en meget vigtig ting, vi skal tage højde for, når vi skal ind og spille i dag. Det er den regel, der hedder Crawford-reglen. Det vil sige, hvis I spiller til 5 point, og modstanderen har 4 point. Første gang han har 4, altså første gang modstanderen mangler 1 point i at vinde kampen. Må man ikke bruge den her, der sidder den helt derude. Den er væk. Men lige snart den så er blevet 4-1, så er den med igen. Og da I er ligeglade med, om I tager 5-1 eller 6-1, så skal I bruge den automatisk hele tiden med det samme. Det vil sige, hvis I er bagud 4-0, og så bliver den 4-1, så bliver den 4-2, så bliver den 4-3, 4-4, og så tager I 5-4. Så går I rundt og føler, at I har været skideuheldige. Det er ikke tilfældet. I har lavet fejl. Fejl er okay, men der er nogle ting, man kan undgå. Hvis man er bagud, modstanderen mangler 1, og man har overlevet det spil, der gør, at man bruger den her. Så med det samme, at hvid har rullet 3-2, et eller andet, så dobler sort, fordi han har ikke nogen risiko ved at doble. Og den kommer I til at se næsten i alle jeres kampe i dag, at den ene side mangler 1 point på et tidspunkt. Det sker ret tit. Mere end halvdelen af gangen. Så husk nu, at når I er bagud med mangler en, mangler flere, så er den her. Så skal I ringe med det samme. Med det samme. Jeg håber, det var lidt skarpt. Fordi jeg har tænkt rundt og kigge efter det. Og så har vi et punkt, som jeg lige tager hurtigt ind over. Et punkt, der hedder brikfløb. Hvordan man flytter sine brikker. W4 for sort her, det tror jeg, vi alle sammen kan vinde om. Det er meget godt rulle. I begge. Måske i begge to ligefra. Så det er et godt rulle. Heroppe. Er der forskel på, hvordan man spiller W4 i sine to stillinger? Indsæt ledende spørgsmål. Spejle. Heroppe ser det ud til, at sort fører lidt i ræset. Ved I, hvad et ræs er? Nogen, der ikke ved, hvad et ræs er. Hvis vi alle sammen ruller det samme, så følges vi ad i ræset. Men på et tidspunkt, så er det en, der ruller lidt højere end den anden, og så fører man i ræset. Det er faktisk bare et ræs med faldgrupper. Hvad gør man da bare et ræs? Problemet er, at konflikten, der opstår, der rammer hinanden. Dobbelt 4 heroppe, hvor sort fører. Der tager man de to bagerste og flytter hele vejen rundt. Skide godt rulle. Næstbedste rullestilling, kun overgået af dobbelt 5. Hvorimod her, hvor sort er bagud i stillingen. Så bliver man stående, spiller noget andet, to ned, et eller andet. Fordi man vil ikke gøre det for nemt for hvid at komme forbi, og han fører jo i ræset. Hvordan kan man så tage stilling af, hvem der fører? Pisse svært i starten. Til pips. Pips, det er sådan noget. Man har en følelse af det. Man kan gøre det på mange forskellige måder. Man kan tælle, hvor mange brækker, der skal, hvor mange indover, hvor mange kvadranter og sådan noget hjem. Men i bund og grund vil jeg bare bede om, have følelsen af, når I får sådan en beslutning. Er jeg bagud, eller er jeg foran i løbespillet? Hvis I er foran, så stikker I af. Hvis I er bagud, så bliver jeg stående og gør det svært for, for I skal ramme en brik. Bare lige for at få et øje åbnet på det. Godt spørgsmål. Ja, jeg vil bare i forhold til den øverste op til venstre, der tænker jeg bare, at det ikke i mange situationer være meget fornuftigt at holde de to bagerste, så man kan lægge lidt pres på dem, fordi jeg mener så. Jo. Men så må vi over i et andet afsnit, der hedder timing. Ja. Og det er ikke til sorts fordel. Det, lad os sige, at sort tager to ned fra midten. Ja. Hernede til at spille måske en videre og en videre igen. Eller to ind over. Det, hvad ved jeg.
Hvid har masser af tid til at slå sekser, og han kan begrave nogle bækker. Men sort får snart valgmuligheden mellem enten at ødelægge sit bord, eller at skulle flygte den bagerste. En af de to bagerste. Og så efterlade den anden. Hvis sort tager de to og flytter ind over kanten. Begge to. Fire ned, fire over. Så næste gang han slår en sekser, så skal han gå det overfor. Og så får han ødelægget maskinen. Han skal bruge chancen nu, hvis han har et forspring, til at stikke af. Hvorimod her, hvor han er bagud, skal han blive. Og så er det op til jer selv at vurdere, hvordan fanden I vil måle. Er han bagud eller han foran? Det er ikke nemt at vurdere. Ja, det er lidt om åbnens runde, men pointen er bare, at nogle gange skal man tænke ud af boksen. Det skal man også i jeres private. I har altså jobs eller studier eller noget andet et eller andet sted. Og nogle gange så er I nødt til bare at sige, at det vi plejer at gøre, det virker ikke. Vi skal prøve noget andet. Så de tre slides tager vi lige hurtigt over der. Og så en lille sød en her. Det er bare for, at man skal være opmærksom på, at selvom stillingerne ser nemme ud, så er det ikke altid helt rigtigt at gøre, eller ikke altid lige rigtigt at rykke den tilfældigt. Eller. Her er sort ved at tæve noget af gaveren. Kan I se det? Hvis ikke sort får en brik af derude, så tæver han ikke bare et point, fordi der er ikke dobbelt. Så tæver han ikke bare et point, så tæver han to point. Så det handler om for sort at få en brik herud, og så i mellemtiden håbe, at hvid ikke slår dobbelt to eller bedre. Sekseren, den tager man selvfølgelig fra den lange bane og spiller her. Det er min hjertet også. Så er mit spørgsmål, hvor må man ikke rykke en glitter? Er der forskel overhovedet? Lidende spørgsmål igen. Jeg tror, jeg har rykket sekseren. Altså, så tror jeg bare, at rykket den her, den er herinde, ikke? Så rykket den en gang til, sådan den røg ned på fire. Ja. Ja, det er en af de korrekte løsninger. Ja. Er der andre korrekte? Eller hvor er den forkerte? Du må jo ikke rykke 8'eren ind. Nej, hvorfor ikke? Det er jo nødvendigt, havde han sagt. Altså, det er meget nødvendigt ikke at rykke det. Ja, præcis. Ja. Ja, jeg tror ikke, jeg kan forklare præcis hvorfor, det er bare dumt. Jeg tror ikke, jeg har en teoretiske baggrund til at fortælle dig. Men så har du allerede reflekserne på plads. Det er en fordel, at du føler, at den skal stå der. Men nogle gange så er der bare, at kunne sætte teori på os, til hvorfor det egentlig er rigtigt. Den her har vi spillet nu. Den står her. Vi skal spille en etter. Hvis jeg spiller den her, herover til, så tænker man, så er jeg gammel noget næste gang. Hvis ikke han ruller dobbelt to, så tager jeg selvfølgelig en brik af. Men det gør man ikke altid. Hvad kan man rulle, som bringer en lort eller i maskineriet? Grus, må man sige, når der kamera på. Kan I se, at det ruller der rigtig dårligt bagefter? Arko brænder for at sige det, kan jeg se på ham. 4-6. Nej, og det står på den hvide. Den er væk, ikke? Ja, den står her. Og den her står der. Det er en meget god øvelse. Jeg mener om det er efter, man har taget den en frem. Det må... Jeg vil være ked af at rulle 1-4. Så var det dårligt. Her får du en. Lad mig sætte det lille sorte her, så alle dobbeltslag virker. De er de taget af. Sekser ude her. Hov. Sådan der. Sekser ude der. Prøv at gøre her. Og jeg er lidt inde på, at det er den forkerte. Så svaret på krisen er den her. Men hvorfor er den forkerte? Hvad kan man nu bruge ikke? 4-1 siger du? 4-1. Det er sådan der. Jeg vil sætte på 4. Det bliver nu. 1-4. Så er der et hul her. 3-4. Og så tager man gammeren alligevel. Hvorimod, hvis man lader den stå herude og spiller en anden etter, det er pisselig gyldig, hvad det er for en etter. 20-21. Ja. Bare ikke den etter. Tanken er bare, at man skal kæmpe mod reflekserne. Man skal simpelthen lige tænke på næste slag. Sekserne er åbenlyst. Den skal hjem. Den lange. Man skal tænke på næste slag. Hvor er etteren? Er der nogle sorte huller? Er der kviksand et eller andet sted? Kviksand på pas 4. Her er der kviksand på ingenting. Jeg har selv engang tabt en rigtig kedelig gammel på en dobbelt femmer, hvor problemet var det samme, og jeg rykkede en anden forkert etter af en eller anden årsag, jeg ved ikke, hvor det var henne. Det var bare tidligere noget af den stil her. Det må jeg godt forestille mig. Jeg må finde på.
så var du ikke med. På mange år, mange år siden. Og så efter han ikke slog dobbelt, så ryger jeg så bækker op. Hov, hov, siger han så. Vi ser, om du slog dobbelt 5. Det kunne jeg selvfølgelig. Det var en jackpot, det var sådan 50 kroners ting. Det var mange penge, dengang man lige lærte spillet at kende. Hvis du bare spillede en anden i dig. Sådan den der også efter, ikke? Så havde jeg bare 5 års lige. Og så havde jeg fået lov til at række ham op. Så, nogle gange skal man lige tænke, er det helt oplagt, hvad der foregår foran en? Så hvis man skal have en god råd, så kan jeg rigtig godt lide den her nede. Det er den vigtigste. Spil rigtig, rigtig meget. Og lad være med at spille med nogen, som tager jeres penge. Det får man ikke noget ud af. Jo, det får den næsten gjort. Bare fag. Ja. Altså, spil helst med spillere. Gerne lige over eget niveau. Og gerne nogen, som gider at snakke lidt med dig. Fordi så får man nogle gange lidt guldkorn og udvikler sig sammen. Og en af fordelene, det er selvfølgelig, at man kan gå i klub. Der findes et par enkelte store klubber. Københavns Bergamo-klubber er nok mest oplagt. Den er åben for nye medlemmer, og man kan komme til ugentlige seancer, og en gang imellem så holder de en seminar, og så kalder det nogen ind udenfra. Så det kan vi altid snakke om. Undskyld, jeg lige afbryder. Det gør ikke noget. Københavns Bergamo-klub. Er det ikke den, der er her? Hvad har du den? Var det den der? Yes. Valby? Ja, det er Valby. Så hvis man er i Københavnsområdet, og de har mange medlemmer, som kommer helt ud fra 40-50 km uden for byen, som kommer ind hver torsdag for at sidde og drikke en kop kaffe og købe cola til 0 kroner, og så spille lidt 20 kroner turnering og hygge sig. Der kan man lære meget i større klubber. Hvis bare man sidder derhjemme alene, så får man nogle gange ikke den der oplevelse af at have en at spare med. Men selvfølgelig kan man spille med computerne. Det er der rigtig mange, der er blevet gode til og blevet gode af. Lær værdien af punkterne. Vi har snakket om det med 5 punkter. Og med 7 punkter. 5'eren er bedre end 7'eren. 4'eren er lidt dårligere end 5'eren, men på et niveau med 7'eren. Og man skal hele tiden lige stikke fingrene i vejret og sige, hvad er det for et punkt, jeg skal lave. På et tidspunkt kommer man til de to her. Odds og teori hænger utroligt meget sammen. Hvad er odds? Hvad er chancen for at slå en 1'er? Hvad er chancen for ikke at slå en 2'er og en 5'er? Det er sådan en øvelse, man kan finde på at lægge ud. Jeg lavede faktisk på et tidspunkt en opgave til min søns 7. klasse. De havde sandsynlighedsberegning. Og det synes de var meget fæstligt. Og der var rigtig mange fejl på noget, som egentlig er rimelig simpelt. Så det var odds. Det skal man have fat i på et tidspunkt. Men stadigvæk den her. Det er altså, det er hemmeligheden bag at blive bedre og få forståelsen af det. Det er at spille rigtig, rigtig meget. Så det håber jeg, I kommer til. Og der er sikkert nogle af jer, der vil hænge ud her til Nordic. Mere end bare en dag. Fordi der er simpelthen så meget at kigge på. Herude også. Man kan også bare gå rundt og ruse. Og hvis I vil have råd til at offentlige kampe, så kigge på, så skal I som regel gå ind til de kampe, hvor der står mennesker omkring. Det er som regel der, hvor liren den er. Hvor der sidder nogle temperamenter af en eller anden karakter. Hvad står der siger? Det er, hvor der står mennesker og kigger i forvejen. Nå ja. Det er som regel værd at kigge på. Ja. Og så er den her. Den har vi slået med i generationer. De prikker der, det skulle så insulere dårlige taber. Og det er jo ikke terninger, man kaster. Det bliver endnu bedre. Altså, hvis man hele tiden husker det her, at selvom man er pishamrende uheldig, kan man godt udvise god stil. God stil. Og der er jo også spillere, der er topskrabbe, som stadig sidder og klynker i timevis. Jeg har selv været igennem det. Jeg kender ikke nogen, der ikke har været igennem det. Og nogle gange så klynker man ikke lige her nu, men man går lige over til kammeraterne til at sende en idiot. Og han var simpelthen så ringe. Og hvad med det? Altså, i starten så er det lidt synd for en, men efterhånden så bliver man det... kun en selv. Ja, det gør det. Du kan nu over se. Og som lytter bliver man immun overfor det. Ja. Man griner af det. Klynkehovedet. Ja. Så spiller jeg ryggen etter. Ikke? Så spillede jeg til 7, og så rullede jeg pas 4. Jeg var så uheldig at rulle pas 4. Nogle gange så må man også tage den på egen skulder. Jo. Så god stil og gentlemanship. Er der nogle spørgsmål til seminaret ellers? Eller til begynder? Eller var der nogle ting, vi ikke fik rundet i at håbe på? Kan du råde i, hvad for en bog er bedst at læse? Ja, det er et spørgsmål for dig. Der er mange, træde mange. Hvad siger du, Marco? Har du nogen teorier? Bootcamp, klarer vi at nævne. Har I ikke været i? I bliver simpelthen en, der er udsat i. Når I bliver en lille smule bedre end begyndere, så har Mark Olsen, som kommer og spiller lidt senere i dag, han har skrevet en bog, som handler om referencestillinger. Bergermund er et spil, som meget handler om mønstergenkendelse. Den gamle verdensmester Peter Jes Thomsen, som var skorstræk sikkert er en af de bedste spillere i verden. Vi ser ham bare ikke mere, fordi han bor i Thailand. Han sagde til mig til en undervisning for mange år siden, at alt det der med teori, det er skide smukt. Men hvis ikke man forstår mønstrene af, hvad der egentlig er smukt,
så lærer man aldrig spillet at kende. Lær mønstrene af fire punkter på stribe i smukt. Det er en værdi. Hvis der er et hul i, så er det mindre smukt. Ja. Så skal du ud og have fat i en begynderbog, så er der nogle bøger, der hedder Backgammon for begyndere. Og den kan man med fordel læse, fordi noget af det første, der er interessant, det er faktisk at lære oddsene på terningerne at kende. Og når først du har lært dem, og så læser en bog mere bagefter, så tænker du, hvorfor fanden til den der første? Det var sgu da så nemt, det der står. Men du skal tage et skridt ad gangen. Og der er ingen, der ved, hvor langt den trapper den er, men du skal bare op i toppen. Der er ikke nogen, der er der endnu. Så det var et godt spørgsmål. Er det er i hvert fald nævnt ud i indskrivningen, at de var ved at lave en bog, som de ville tage link ud til per mail. Så det var en begynderregel. Det blev nævnt i indskrivningen. Det er ved at lave en, som man... Er de ved at lave en bog? Ja, det sagde de. Og de gerne ville have mailet, så de var ved at lave en bog, som de ville tage link ud til per mail. Er det Mark, der har skrevet en ny? Jeg er tæt på at komme på. Jeg kan godt. Men det lyder helt fantastisk. Altså, vi snakker jo meget tit om i Bergammerforbundet. Hvilken værdi kan vi tilføre nye spillere? For det gamle har sgu ikke brug for værdier mere. De skal selv, de rager dem selv til sig. Skal de spille? Men de nye, altså vi vil gerne have, at I synes, det er sjovt. Vi vil gerne have, at I kommer igen næste år, og så videre. Så vi vil gerne se jer igen. Selvom det gør vores odds for at vinde turneringerne lidt dårligere, når der er flere med, så er det bare sjovere at være 30 eller 50 til en turnering, i stedet for bare 4. Ja. Tak for pæmen. Jeg har været skide i uge. Det var ikke to andre. Det er ikke det samme som at vinde noget over 1000 andre eller 100 andre. Så jeg håber, at hvis der er spørgsmål undervejs, også hvis det kommer senere i turnaringen, så må jeg gerne lige holde mig op og så lige sige, at jeg kom lige til at tænke på et eller andet. Det vil lige få svar på det. Jeg har selvfølgelig en teori om, hvilke bøger, der er bedst. Men det havde været sjovt, hvis de havde ligget her. Ja, hvorfor har du ikke nogen med? Så når sandheden skal frem, så har jeg ikke kigget dem i overvis. Det er en fejl. Man kan godt med fordel en gang imellem tage en bog fra, som man læste for 5 år siden, og så lige samle noget op og sige, det var sgu meget, hvor jeg lige læste det der. Back to basic. Så jeg har begyndt nu at tage nogle Backgammon-magasiner fra 90'erne, som var, der hed Inside Backgammon. De var topsmart i 90'erne. Det var verdens bedste amerikanere, der lavede dem, og det var skide interessant. Og nu er der kommet computer, så er der ikke nogen, der gider læse magasiner mere, og de stoppede jo også samtidig. Nu har jeg taget dem frem igen, og hun har læst dem igennem, og analyserer, om de egentlig har ret det, de står i forhold til, hvad computeren siger. Og det kan være på et tidspunkt, der kommer noget materiale ud af det, det ved jeg ikke. Jeg er begyndt at lave en lille smule sådan interessant, men det er mest for min egen skyld. Men hvis der er noget guld i det, så skal jeg nok komme ud med det. Ikke til dem, der jeg lyder, men kun til dem, der ikke skal spille det. For der er ikke noget, som er holdet på viden. Det er jo vigtigt, at jeg ved, hvad jeg ved, og ikke fortæller det videre til andre. Ja, det er lige det. Ja. Og det er derfor, man skal ikke lide. For der fortæller de sandhederne. Ja. Godt. Så vil jeg sige tak, fordi I gad at være med. Og så håber jeg virkelig, at en af jer vinder turneringen derinde. Det håber jeg, I husker. Husk nu dobbeltterningen. Fandme vigtigt. Ser det godt ud, så sving den. Hvis I fører stort, så pas lidt dumt med at svinge. Det er også en kong ud. Man skal ikke bare svinge den, uanset hvad. Hvad? Du siger så 25 år. Så har jeg spillet i 50 år. Og alle har registreret sig. Er vi enige om det?